Der var engang en klasse, der hed K6. De var taget i en hytte og måtte klare sig selv. De sad og hyggede sig, sang og spillede guitar, men de vidste ikke, hvilke farer der lurede. Drag ud på en episk rejse og mød venskab, fællesskab og overlevelse. Hvad synes du om at gå i K6? Det er godt. Rigtig godt. Har du ikke nogen flere kommentarer? Bare smil og næk. Og hvad med dig? Du har ikke gået så længe, men Det er super fedt. det er godt. Jeg er allerede blevet filmet det. Jamen, du skal også filme som mig, du. Super fedt. Super. Hvad synes du om K6? Det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Det er god kage. Hvad synes du om K6? Det er meget godt. Er det filming? Hvad? Lort her. Hej. Hej. Og velkommen til K6 Tur i skoven. Mit navn det er Mathias Lidhøj. Jeg er jeres vært for i dag. Vi vil gerne byde jer velkommen. Fremme har vi en skov. Den er dejlig. Den er dejlig at løbe i. Dejlig skov. Dejlig skov. Lige derude, der er også noget skov. Jeg har slet ikke spurgt dig, hvad synes du om K6? K6 er bare... Okay. Nej, de er søde. Mange af dem. Hvad synes Dem du? her, de er søde. Hvad synes du om hytten, vi bor i? Socks. Hvad synes du om K6? Fedeste klasse. Hvad synes du om, at der ikke er mad nok? Synes jeg var dårligt, vi har givet ham penge til. Vi kan endda ekstra penge, for at der skulle være mad. Ja, men jeg hører... Velkommen til opvaske 2.0. Det er Mathias Lidhøj, Adam et eller andet, og Mathias Adam Sjøkken. Det vi gør i dag, det er, at vi simpelthen vasker op. Ny! Og så putte lige sådan der. Fuck, vi lille det her. Kom. Hvad synes du om K6? K6. Jeg er en rimelig frisk klasse. Jeg venter meget af jeres mad. For jeg er rigtig sulten. Melanie. Nej, ikke. Er det ligesom der i Paradise, hvor man skal sige, ja, lige præcis. Yeah, man. I'm so wasted. Det vil også være forældre. Nana har lige go-go-danset for mig. Det er dejligt. Det skal vise for os. Hvad synes du om sengene? Det virker sådan lidt koncentrationslejr. Ja, det siger alle. K6, hvad siger du? Pas på. Hvad siger du? Hvad synes du om K6? Det er hyggeligt. Okay. Meget hyggeligt, men du skal lige passe på, hvor du går.